For dem ikke kender, for I ser anderledes ud i dag, siger jeg. Er du i tvivl, Jesper? Nu ved jeg, hvem det var. Okay, sæt dig ned igen. Jesper, 100 kroner. Så har jeg lige noget, du kan i vej. For satan. Dengang vi startede, så ved vi jo lidt om, hvor mange der ville komme. Og pessimist er jeg jo altid. 100, sagde jeg. Max 150. Knud, fandme nej, du er tosset i hovedtiden. Der kommer 300, måske 4. Og Sjønne, han er altid optimist, så han tager 5. Det gjorde du da. Nå, okay. Så jeg må nok sige, at jeg vandt. Og Knud, han lagde jo straks ud med Hans. Hvis du tager, så skal du kysse mine sko. Og jeg skal nok sørge for, at katten har pist på den. Men nu har jeg en hundhund. Den har lige været hjemme og luft. Så jeg vandt jo. Så Knud. Tak for kampen. Så var der ellers alt Knud? Det smager, din hund, den smager egentlig godt. Så kan jeg lige afsløre, at den også i løbetid, Knud. Der er lidt blod om munden nu, altså. Nå, det var det eneste, jeg havde at sige. Hygge jer. Ja, så skal jeg nok få det udlagt. Jeg vandt nemlig lige nok til lodtrækningen om, hvem der skulle sige noget i aften. Jeg har brugt hele formiddagen til at få de 2 brikker, jeg har, til at få det her skrevet op. Så I må undskyld, hvis det er sådan, det ikke er alt for godt. Der var en gang, sådan starter langt de fleste eventyr. Langt de fleste af eventyrene, de slutter også af med, og så lever de lykkeligt til deres dages ende. Jeg vil lade jer om at afgøre, om vores fælles virksomhed fik en lykkelig slutning. Den fortælling, jeg nu vil fortælle, den omhandler en mand, som begyndte i 70'erne på Caravelle, og nogle af de oplevelser, han fik. Jeg kan huske, som noget af det første, det der undrede mig meget, det var, at Anders Brøndum hver eneste formiddag, så gik han rundt og snakkede med alle i produktionen. Det var skide hyggeligt. Den smut. Vi tager... Men